Hej og velkommen til. Hej, jeg hedder Jakob. Og jeg er Patrick, som I nok kender fra nogle af de, jeg ved ikke, 1.500 andre afsnit. Vi har fået det der at skulle spille Paper Mario Color Splash. Og vi kan allerede nu notere os irritationen i, at Color er ud her i Europa. Det er jeg i hvert fald. Ja, altså det er jo Game Boy Color er også uden U i Europa. Men omvendt har det sådan noget som Sonic Color, der har det uden U, og det kan jeg godt. Det er forskellen på britisk og amerikansk. Nå, vi går ind i spillet, og så kommer der en dejligt lang cutscene, som vi kan nyde i allerhøjeste grad. Det elsker vi. Og den har vi jo set i en trailer før. Man kan jo gætte på, hvem det er, der kommer. Ja. Jeg ved ikke, om jeg tør gætte. Det er julekalender. That's true. Nå, det var det sgu ikke. Ikke helt. Papir ild. Det kan man godt se ironien i. Ja, det er meget sjovt. Jeg kan godt lide, at sådan nogle ting er papir også. Altså. Ja, det har de altså. Der har de gennemført det rigtig godt. Hele verden er bare, det ser ud som om det er lavet i pap. Man kunne forestille sig, at de har sådan inde i studiet, har de bare en model af hele verden lavet i pap. Det håber jeg, de har. Det kunne være fedt at have derhjemme. Et eller andet sted. Jeg vil gerne have det. Det ville være fedt. Så der var lige en portostempel så på. Det var heldigt, at han lige havde det på væggen. Ja, det er der ikke alle, der har det. Mario er til synligheden ikke så søstærk. Ej, jeg ved ikke, man skal være pænt søstærk for at blive sådan kæmpe. Ja, og det er nok rundt på gulvet. Og brække sig lidt, faktisk. Ja, hvis man er heldig. Grafikstilen der kunne godt ligne lidt af, okay, måske ikke lige fra den vinkel der, men fra den anden vinkel kunne det godt ligne, at så kommer de hen mod den der by, man starter i The Wind Waker. Ja. Måden, man lige kommer ind der. Nå, nu er vi der. Og man kan se, der er ikke noget på gamepadden. Den er helt tom. Fuldkommen. Der er faktisk bare nogle striber. Ja. Og stille. For stille. For stille. Hvor er alle sammen? En meget sjov lille introduktion til alle. De gør det ikke med Toads. Jeg ved ikke hvorfor. Nej. Altså, jeg ville mene, at Peach er måske mere genkendelig i de fleste ansigter, ja. I de fleste minds, end Toad er. I hvert fald i forhold til navn. Der er vi i hovedbyen Port Prisma. Port Prisma. Stille. Stille, stille. The world famous Mario. Han laver han. Kom nu. Han har det ikke så godt. Nej. Så han har brækket sig. Ja, det kan man. Og han er krøllet lidt rundt. You look like a used gum wrapper. Hvis man ser sådan et stykke papir, der er ispiller, så skal man bruge sin hammer. Okay. Og her der skulle jeg trykke af for, hvor han hoppede ud. Men ellers så smadrede mig det der toads med hammeren bare ned. Nice. Hvordan det så ud. Lige nu er der ikke noget på gamepaden, men kommer der noget på gamepaden? Ja, når spillet først går i gang, så har man lidt status nede, og i kampsituationen, der er det gamepaden, man bruger. Ja. Nu genfortæller det lige, hvad der skete i cutscene, hvis man lukkede øjnene, fordi det var uhyggeligt. Ja, det var ikke for børn. Nej. Og nu skal vi ind til centrum af den her by. What? Downtown, Prisma. Og hvor er det, disco? Så, nu kan jeg hoppe rundt. Hop. Jeg har ikke rigtig andet end hop lige nu. Nu skal vi forbi den her. Kasse. Det kan vi ikke lide. Hvem ville vil efterlade sådan en kasse? Ja. Original, ja. Det er ikke lige i starten, at dialogen er sådan fantastisk. Jeg kan se, at der er et skilt her, der ikke har nogen farve, i modsætning til det andet skilt. Åh oh, ja, ja. Det kan jeg godt se. Nu har vi det postkort, du ved. Åh, oh, hvad er det der? What?
Now we're talking. Heldigt, at der lige ligger en hammer. Rent tilfældigt. Helt tilfældigt. Det noterer de så også i spillet. Ja. Hvad hammer? Siger den sådan der hver gang, at man samler et våben op? Eller? Første gang, du samler det op. Hvis du får et nyt kort, så får du, så siger den, hvilket kort det er, og så... Men ikke de efterfølgende gange? Nej. Trods alt? Nej. Oh, thank God. Ja, det er jo ikke Twilight Princess. Nej, jeg havde også noget der. Det var, der kommer lige joken der, at vi tabte hammeren undervejs, så nu, det var heldigt, at vi lige fik en ny en. Ja. Lige til at starte med på havnen. Ja, sådan rent tilfældigt, så dukker der lige en op. B til vandsmaderen, og så kan vi bare få mønter. Nice. Yes. Og mønter, det er bare, altså det er overflod. Den kan man ikke have i den her. Okay, de små kan man smadre, de små tønder. Og den her, man vil gerne kunne hamre den ned i jorden, ikke? Ja, det er altså fuldstændig ligesom i Mario 64, når man lige skal groundstone det. Hvad med den der skraldespand? Kan den dø? Yes! Coins! Så. Sorry, Fred. You gave us no choice. Jeg er også helt vild med den her detalje, når man sådan render rundt, så bliver det bare helt tømt. Altså, det, ja. Jeg synes, det er så gennemført. Det har jo været en del af Paper Mario serien, i hvert fald i siden Super Paper Mario, jeg ved ikke med GameCube. Det tror jeg også det var. Det er mange år siden jeg har spillet det, men... Jeg har aldrig spillet det faktisk. Nærmest en spøgelsesby. Ja, faktisk. Og der mangler farver. Ja, rundt omkring. Så der kan man sådan se, hvor OCD-agtig man er, når man spiller det her spil. Ja, altså, jeg kan ikke lade være med at spille det her spil til completion, altså. Det tror jeg godt, du kan lade være med i det okay, her, fordi okay. Så sjovt er, at jeg skulle heller ikke have farvet de der pletter. Nej, men det skulle heller ikke sjovt, at de er der, de pletter. Nej, men man kan så glæde sig over, at man tager dem, man ser, og så hvis man ikke ser dem, så har man jo ikke set dem. Så, nej, okay, true. Så går de ikke, så er det bare bagefter, så er der en procenttegn, hvor mange man har taget. Ja, okay, hvad man ikke ser, har man ikke på en dag. Nej. But who have done such a thing? Do you mind? Yeah. det der har jeg endnu ikke helt forstået. På trods af, at du har gennemført det. Nå ja, men hvorfor der lige pludselig er noget derinde i midten, og hvorfor der lige pludselig dukker op nu? Det, ja. Det er jo sådan lidt. Ja, sådan tilfældigvis lige nu. Ja. Device. Investigate. Se. Der er sådan tre knapper. Emergency Recovery Unit. Så der er sådan lige første gåde her. Blue hit, yellow pull, og red jump. Okay. Så vi skal gøre et eller andet. Ja. Den blå skal vi slå. Og den gule skal vi hive i. Pule, ja. Og den røde skal vi hoppe på, tænker jeg. Der kan vi ikke lide. Rød. Jeg kan se, der er noget herovre. Jeg troede sådan set, det var... Nu har jeg måske også den fordel, at jeg har prøvet den her før. Ja. Det tog mig lidt tid første gang. Så nu vil jeg lige prøve at se, om du kan se, om der er noget der sådan der. Og det hele foregår på den her skærm. Okay. Den der gule blomst, eller hvad der skulle være blomst. Yes! Og den blå, det var noget med at slå, var det? Der er noget, den er hjørnet. Hvor slår du? Yes! Sådan. Puzzle solver! Så. Unleashing the monster. Men vi har ikke gjort noget ved grøn, orange eller lilla. Det. What? Så kan man måske genkende det her fra trailerne. Som en malerbøtte. En malerbøtte. Hvad må vi skal bruge den til? Så krøller man bare sådan lidt sammen. Ja. Det er sjovt, man kan lige se øjnene. Ja. Eller er det ikke kronen nærmere? Jo, kronen er der også, men nedunder. Inden under en fold, der var øjnene. Nå, der er skidt.
A specialized tool. Okay. Ja. Måske skulle bare prøve at stå den gang. Huey. Huey. Der er også allerede et lille ordspil ja. I navnet på ham. Jeg skulle lige se før. Da, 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 da. Han sover. Så vi prøvede at åbne dig op. Almindelig malerbøtte. Ja. Jeg har mere maling. You wanna grab a burger or something? Your treat. Så vi faktisk ikke... Der var hun lidt... Han skulle lige have set lidt slukkøjet ud nu. Sådan. Ja. Det er bare venner. Ja. Det er det. Vi er faktisk ikke i mushroomkælderen lige nu. Nej, det er vi ikke. Det er jeg sejlet udenfor. Det er jo så også noget, jeg har noteret mig. Hvis man sådan ser kortet på den her... det her, så ligger Port Prisma midt på øen. Der er ikke vand i nærheden. Nej, okay. På trods af, at vi er ikke... Hvad jeg lige umiddelbart kunne se i hvert fald. Nej. Get off, man. Det lyder ikke, det er altså... Jeg vil sige, det er som en tog, der sprejler. Det lyder ikke. Så igen, tog lyder altid som om man skriger. Ja. Den melodi, den ligesom kører med, det er sådan lidt indtrykket af, at det er tid til en boss. Ja. Og så er det en shy guy. ja, med super. Med super, ja. My, my beautiful colors. Det er lidt nasty. Han er meget sure farver. Ja, især lige den vinkel, der er lige det kan jeg, så det gør. Lad mig give can't feel my pants! Han fandt lige en bunke kort. Fedt, den havde jeg lige bagdøren, eller hvad? Som han så har mistet nu. Ja. Got a bunch of cards. Sådan kan man også lukke munden med Toads. Og vi skal gøre med alle to. No. Use those buttons on the side. What? Maling. Jeg kan godt lide Shy Guy'en, så sidder og venter. Ja, han venter pænt på, at han lige får fundet noget maling. Så skal vi klemme. Give me a squeeze. Og det her det er det, man gør ved 3D-objekter i spillet. Og nu kommer vores maler måler. Så bliver ting på papir, når man squeezer dem. Når man squeezer dem? Ja, det. Okay. Ja, don't ask. What? Paperfolk. Jeg kan godt lide, at de er sådan... De er bevidste om, at ja, det er papir. Ja, det er nemlig det. Det er super fed. Enough flapping in the wind. Blod, sved og tårer. Ja, det er derfor, det er rødt, gul og blåt. Ja, okay. Nu fik han lige en ven. Introverted assassin. You know what to do. Måske. Vi finder ud af det. Go Mario! Du har ikke nogen idé om, hvad du skal gøre, vel? Ja, men hvis jeg nu ved det, så kan jeg jo godt lige skippe det. Må jeg det? Nå, nu kommer noget på gamepaden. Vi kan lige tage det tættere på. Ja,
ungdommen. Skal I se lidt? Men der sker sådan en del op. Google det! Ja. Der står noget på gamepadden nu, og det er ikke... Red Slurp Guy, det kan jeg godt lide. Jeg har faktisk aldrig, altså, jeg har aldrig set, hvad der sker der, fordi man er koncentreret om, hvad der sker hernede. Og så de står vist nok og snakker og bander lidt, sådan prøver at få ham til at være, altså, discouraged. Ja, det er din første kamp, siger han. Ja. Åh nej, man skal bruge, hvad hedder det, touch controls hernede. Det er sådan noget rigtig Nintendo. I første omgang, derefter kan man. Nej, ja, det er ikke. Og når man så vil til at slide, så vælger man selvfølgelig også lige det kort, man har først. Ja, okay. Ja. Action kan man ikke løse. Ser vi det? Ja, det er sådan. Godt, nu har jeg valgt et kort, jeg har den hammer. Trykket card ready. Jeg får lige en dialog også om, at jeg skal male kortet. Den er forstået. Nu er det selvfølgelig første gang, at det er kort i en lang tid. Så nu har jeg malet kortet, og så trykker jeg done pinning. Det går forhåbentlig lidt hurtigere. Og så skal man selvfølgelig lige tage kortet, og så lige flikker op af, fordi ellers kommer det jo aldrig op på skærmen. Og så har man ikke så lang tid til at bygge den der tilbage igen, så skal jeg... Så kommer der action, nu skal jeg trykke på A på et bestemt tidspunkt, og så vil den gøre mere skade. Hvis man trykker A for sent, så gør den ingen skade, og hvis man trykker A for tidligt, gør den kun lidt skade. Og det er jo egentlig pisse irriterende, fordi nogle gange vil man bare gerne have, at det gør den skade, man kan. Men der er nogen, der kan lide det, der er nogen, der ikke kan lide det. Det er klassisk spil for mig. Ja. Altså, jeg er sådan lidt indifferent. Altså. Det var nice, det var ikke særlig godt. Nå. Men det var da nice. Ja, ja, så er der great og... Excellent. Excellent. Og så kan man også gøre det samme for at blokere et andet regel. Der har man så lige et sekund eller to. Man kan så kun vælge et kort ad gangen. Så nu vælger jeg en hop, fordi det er nemmere at få den der action til. Så vælger jeg en... Hæft du hard ready. Paint. Done painting. Det er og hurtigt få et stylet ud, inden det starter. Der kan godt være lidt pres på, faktisk. Ja, okay. Lige tutorialen her, der er ikke så meget pres på. Ikke så meget pres på. Du kan hoppe 5 gange. Nå ja, det er også en afstand, der er. Excellent! Så tre Shy Guys tager tre ture. Ja. Og blokerer det halver af den mængde skade, de tager. Så nu tager jeg en worn-out shoe. Og farver den. Og nu kan I se, ja. Nej, det kan man måske ikke se nu, men jeg er allerede ved at være halvvejs på, hvor meget paint jeg har skadet. Ja, det er lidt ærgerligt, man ikke kan se det. Ja. Når man så har slået dem ihjel, og bliver ved med at lave de der actions der, så får man så en mønt per ekstra indlæg. Nice. You're natural. Color me impressed. Yes. Det gør næsten ondt i lov. Ja. Det gør i hvert fald ondt i hjertet. No silence. How about that burger? He'll be fine. Oh, man kunne selvfølgelig også. Fresh coat of paint. Så han skal gå som ny. Kind of freaky zombie toad. Ja, det ville også være en ubehagelig Mario, hvis jeg der lige pludselig var... Hvor sindssygt. Det kunne være et ret vildt gyserspil. Jeg skal jo ikke sove derefter. Nej, jeg var sindssygt. Powering up, panic, building, Det er ikke så spændende lige nu. Så kan jeg slå på. Orange peach. Sådan der. Så er jeg kan bare... Yes. Bare 5 minutter mere. Jeg lever! I can feel my pants! Og det sjove er, at de har jo ikke rigtig ben, vel? Altså, har de bukser? De har fødder, de har sko på, og de har noget på underdelen, men altså... Er det ikke bare underbukser? Det er sådan, jeg forestiller mig det. Ja. At de bare går rundt i underbukser. Selvfølgelig gør det. But it won't last forever. Det er ikke sådan, at penge bliver drænet lidt efter lidt. Nej. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Det er ikke sådan, at det tørrer, eller fordamper, eller et eller andet. Nej.
Freaks to the friends. Så det, nu siger han bare, at hvor man kan få mere penge. Så der hvor jeg fik mønter før ved at smadre kasser og sådan noget, der får man bare penge nu fremadrettet. Okay. Og du kan slå alt i spillet for at få penge nærmere. Undtagen Toads, det giver ikke penge. Damn. Så kan de ikke mærke deres bukser bagefter. Jeg vil gerne ud af den her dialog nu. Helst faktisk. Hold nu bøtte. Hold nu med jer, bøtte. Dræb mig. Dræb mig. Paint stars. Så det er det, vi skal ud og finde. Store paint stars. Ja. Her i starten, der er så meget dialog. Det er helt vildt. Alt bliver forklaret. Inden vi slår den der Vi kan lige gå hen mystiske. Og tage... Der var mening. Ja, okay. Og der var mening. Så bliver det vel. Ja. Men inden vi slår det der stykke, den der lap på jorden, så tænker jeg, at vi venter til næste afsnit. Ja. Det bliver efterhånden ret langt afsnit. Så det kan vi se næste gang. Vi ses næste uge. Hej hej.